Det er jo også lidt ligesom om, at jeg lige har aftaler, altså det der sker med mig hver gang, når jeg får en aftale i kalenderen, så hopper jeg tilbage i sådan en eller anden gammel sindstilstand, der hører til det, at når Annette har en aftale, så skal hun huske på det, ellers glemmer hun det. Så det er ligesom, at så bliver jeg puttet i ventesal, fordi jeg må holde hele tiden fast i den aftale, der er snart, den aftale, der er snart, den aftale, der er snart. Og så tillader jeg ikke mig selv at lave ret meget, og så bliver jeg sådan helt mut. Inaktiv og irritabel, depri, træt, sort seer, keder mig, frustreret, ved ikke hvad jeg kan gå i gang med, uden at synes, at det distraherer mig fra det, der er vigtigt. Og jeg skal huske den her aftale, jeg skal styre på det, bla bla bla. Og så lige før, så gjorde jeg det, jeg har nu lært med, at jeg var den der trist. Og så lavede jeg det her arbejde, jeg har lært, og så skiftede jeg emne, så sad jeg og kiggede på nogle gamle videos, og fandt en, jeg vidste var munter. Og det farvede min sindsstemning så meget, at jeg pludselig så lavede en helt anden video, altså en lille hurtig video med en helt anden munter sindsstemning. Så nemt var det så at skifte lige der. Og nu, efter de par video der, så har jeg det sådan, de her aftaler, det er jo ikke noget særligt. Det virker meget mindre, når man er positiv. Siger positiv. Nå. Jeg fokuserer for meget på detaljer. Jeg fokuserer meget på fejl, og at det ikke må gå galt, og hele den her pas på, det ikke går galt. Pas på, det ikke går galt. Pas på, det ikke går galt. Den er jeg blevet opdraget med. Og jeg gør det også over for Selina. Og det er jeg bange for måske, det skal jeg tænke over, men måske at det er med til at gøre det værre. De symptomer med, at hvis ikke jeg holder øje med mig selv, så mister jeg de aftaler, eller så kommer jeg uforberedt afsted, eller har glemt nogle ting, som jeg skulle have haft med. Jeg har så erfaret flere gange nu, at når man er så når man lader sig selv være positiv, så virker tingene meget mere simple og overskuelige, og man kan pludselig se, jeg skal have den her, jeg skal til det her møde, eller jeg skal til det her fest, så skal jeg have det tøj på, så skal jeg have det der med, så skal jeg lige tjekke på internettet, og så skal jeg sætte penge ind på min rejsekort. Sådan, så er jeg klar, så sætter jeg en alarm til at ringe, og så går jeg i gang med noget, der er sjovt. Så sindstemning er simpelthen alfa og omega. Og når man lærer, hvordan det fungerer, når man lærer, hvordan man kan arbejde med det, og hvordan man selv kan styre, man kan lære at øve sig i at styre sin stemning. Det er fantastisk. Det er da fantastisk. Det er det da. Det er det. Ja, det er det. Ses.